Yes, god aften. Godt nytår. Så er der altså kun en time tilbage. Den er lidt i 11 her. Jeg ligger og leger med det der. God kæmpe godstog, jeg er ved at bygge. Man tager mange dage at gøre, så jeg er slet ikke startet nu. Så jeg uploader. Jeg kan dog nok følge med. Der er 15 videoer på det sidste. Fordi jeg lader det op, så er det lige pludselig 15 videoer. Jeg skal klikke 50 gange hver gang. Det er så 750 gange, så er der 6 videoer på det her. Jeg er ikke færdig nu. Så er der 8 videoer med på den her. Om 40 minutter. Nu triller det der tog. Men tænk på lige at sætte nogle pomfrit over. Men lige bare bremse. Optager også på det her. Det her, det er en del af mit nytårsvideo. Jeg skal så lige op. Nu tager bare lige bremse det tog, og lige glemte det tog. Vi skal lige sætte nogle pomfrit over. Det tager 40 minutter at lave. Så. Så det kan også godt være, jeg uploader det her i morgen. Til mine madopskrifter her. Monko Madskole. Jeg kan lave to ting. Jeg kan lave pomfritter på 180 grader 40 minutter. Og så kan jeg lave frostpizza 200 grader 25 minutter cirka. Så det var jeg. Og så kan jeg selvfølgelig koge ris og sådan noget. Jeg har ikke købt noget chips og sådan noget, men jeg har pomfritter. Det var så 200 grader. 200 degrees. Så lad os lave nogle pomfritter. Jeg har også senap og ketchup og sådan noget. Ja, jeg skal åbne en ny. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg har åbnet mandel. Der er så mange pomfritter her. Jeg kan også bare lidt hylde. Der er en pose mere. Jeg skal ikke bare sige det nok. Så passer det til to gange pomfritter den anden. Og så må vi lave pomfritter om et par timer igen. Nej, jeg kan ikke huske, hvornår jeg åbner. Så 40 minutter. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg åbner det der ketchup. Det er heller ikke sikkert, overhovedet sikkert, at den er åbnet. Det var den. Der er altså stået her lang tid. Lige skuldt af. Jeg har en anden, der koster under 10 kroner. Lad os bare smide ud, fordi man kan godt have stået, men mit liv er gået så meget stå. Jeg kan ikke huske, om der er gået en måned eller to. Så skal jeg sætte en etiket på. Jeg har en ekstra en, jeg har købt. Ja, så skal vi begynde at putte etiketter. Det gider jeg ikke på, når jeg gør i morgen. Når jeg åbner den, så skal jeg have etiketter på, hvornår jeg åbner den. Så lad os bare åbne den der. Det holder så 20 dage eller så. Jeg har i hvert fald nok stået der 20 dage. Så lad os bare smide den ud. Ja, åben. Anvendes inden for 30 dage. Står der. Så det er fint nok at købe sådan en i gang i morgen, men så nu spiser man sådan en. Så prøver man nok ikke at gøre det der. Så skal vi have en tallerken her. Så. Men der er så pomfritter om 40 minutter her. Så er der egoet her. Og klokken er 11, stiller de der, så det der tækken ikke kommer med på video her. Så mit tog er gået i stå, må lige slippe bremsen.
Yes, beklager. Jeg kan ikke gøre to ting på en gang. Men klokken 11, der er nytår. Jeg kan så lave en video, når pomfritterne er færdig. Så kan jeg også kalde den her video Sætter pomfritter over nytårsaften. Sent nytårsaften. Yes, godt nytår 2023.